Jamen det jeg oplever, når jeg ligesom har brillen på og ser, det er, at jeg kan få de informationer, jeg ligesom har brug for på brillen, mens jeg går rundt mellem køerne og ja, også samtidig har hænderne fri til andre ting. Ja, man kan sige, alternativet ville jo så være, at jeg skulle til brillen ville være, at jeg ligesom skulle have en smartphone eller et eller andet, hvor jeg skulle slå tingene op. Her der kan jeg ligesom gøre det med stemmekommandoer og derved undgå, at jeg er optaget af hænderne og stadigvæk kan få informationerne, mens jeg har dem i min synsfelt hele tiden. Okay, Glass. Identify cow. 1440. Okay, Glass. Help. Okay, Glass. Show more. Okay, Glass. Reproduction. Okay, Glass. Show more. Jamen, oplevelsen af at have brillen på er sådan set fin. Den er ikke sådan generende. Man vender sig sådan set lidt til at have den på. Selvfølgelig kan man godt mærke, at man har en brille på, men det er ikke værre end en almindelig brille, vil jeg sige. Når skærmen ikke er tændt, ser man stort set ikke, at man har den på. Det ville selvfølgelig også være smart at have og kunne lave den, hvad skal man sige, alle de registreringer, man laver, og kunne lave dem direkte på brillen med stemmen, mens man går rundt i stallen. Det ville spare meget tid i forhold til at skulle tilbage til en fast computer eller have sin smartphone op i lommen.